Bestemmelse af saltindhold forskellige steder i Vejle Fjord af studiegruppe 3, Birgitte, Lea, Michelle og Anders. Fællingsreaktion går ud på, at når man blander to stoffer, dannes bundfald. Dette sker ved, at to tungtopløselige stoffer reagerer og danner bundfald. Ser vi på reaktionen mellem sølvnitrat og natriumklorid, sker det, at sølvionerne og kloridionerne blandes sammen og danner sølvklorid. Der er fast stof, altså bundfald. Under titrering reagerer sølvioner og kloridioner og danner neutrale sølvkloridpartikler med en negativ overflade, da der er overskud af kloridioner. Sølvionerne binder sig til den negative overflade. Denne nye overflade vil så binde flere kloridioner og derved danne en ny negativt ladet overflade, som sølvionerne igen kan binde sig til. Dette vil fortsætte, til der ikke er flere kloridioner. I opløsningen er indikatoren 2,7 diklorfluorocin, der er en svag syre. Indikatoren overtager kloridionernes plads, men når sølvionerne binder sig til indikatoren, vil der dannes en rød farve, og derved kan man se, hvornår der ikke er mere klorid tilbage, og derved udregne mængden af salt i vandet. Her suger vi 2 ml saltvand fra rosenvold op med en fuldpipette. Vi hælder de 2 ml saltvand fra rosenvold ned i en konisk kolbe og blander det med demineraliseret vand. Her hælder vi 10 dråber indikator i vores saltvandsopløsning. Her putter vi en magnet ned i vores saltvandsopløsning og putter den ovenpå en magnetomrør. Her hælder vi sølvnitrat ned i buretten. Her hælder vi sølvnitrat ned i vores saltvandsopløsning, og når der ikke er flere kloridioner, som sølvionerne kan binde sig til, bliver opløsningen rød, da sølvionerne begynder at binde sig til indikatoren. Til dette forsøg har vi brugt en trakt, en fuldpipette, et burettestativ, en burette, en konisk kolbe, sølvnitrat, og udover det har vi brugt indikatoren 2,7 diklorfluorocin og saltvand. Vores prøve 1 og 2 er fra rosenvold, og vores prøve 3 og 4 er fra bregning. Ved prøve 1 bliver der brugt 12,9 ml sølvnitrat, før sølvet begyndte at reagere med indikatoren. Stofmængdekoncentrationen bliver 0,3225 molær, og masseprocenten bliver 1,89%. Ved prøve 2 bliver der brugt 12,1 ml sølvnitrat. Stofmængdekoncentrationen bliver 0,3025 molær, og masseprocenten bliver 1,77%. Prøve 3 og 4 er ens, da der blev brugt lige meget sølvnitrat, nemlig 13,1 ml. Her udregnes stofmængdekoncentrationen til 0,3275 molær, og masseprocenten 1,92%. Her viser vi så, hvordan vi er kommet frem til vores resultater fra skemaet. Da udregningerne fra de forskellige steder i Vejle Fjord er ens, bortset fra mængderne, der skal skrives ind i formlerne, er der her kun vist prøve 1 fra rosenvold. For at udregne koncentrationen af salt i vandet, udregnes stofmængden først. Her bruges formlen stofmængden er lig med koncentrationen gange volumen. Koncentrationen er 0,05 molær, og volumen målt i liter er 0,0129 liter. Dette giver en stofmængde på 0,000645 mol. Koncentrationen af NaCl kan derefter udregnes ved formlen koncentrationen lig med stofmængden divideret med volumen. Stofmængden, som vi udregnede før, er 0,000645 mol, og volumen er 0,002 liter. Dette giver koncentrationen 0,3225 molær. For at udregne masseprocent af natriumklorid har vi først udregnet massen ved at bruge formlen masse er lig med molarmassen gange stofmængden. Molarmassen er 58,44 gram per mol, og stofmængden er 0,000645 mol. Dette giver massen 0,0377 gram. Herefter tager vi massen og dividerer den med massen af saltvand. Da vand har massefylden 1, må 2 ml saltvand veje 2 gram.
Dette ganger vi så med 100% og får 1,89%. Der er altså 1,89% salt i vores prøve 1. Konklusion. Vi har fundet ud af, at man kan bestemme ekvivalenspunktet med en indikator. Vi har fundet ud af, at man kan udregne masseprocenten af salt i havvand. Og vi har fundet ud af, at der er en forskel i saltindholdet alt efter hvor i Vejle Fjord man befinder sig.